Hey, so come shopping with me. Okay, so I'm in Bilka. Min mor... Bilka. Jeg er i Bilka. Min mor hun er lige inde hos Louis Nielsen. Og jeg kigger bare. Ej, den er sygt god. Try it. Ej, hvor cute. Der er mini Vaseline. I love Vaseline. Okay, så nu er vi over i makeup. Der er Maybelline New York, L'Oreal, og så er der, jeg kan ikke finde ud af at udtale det, men klar. Ej, de har en Dessous dupe. Der har i den der, det var lemon, og så har de i orange. Og så er der Etsy, det er til neglelak, og så er der Max Factor X, og så er der Garsh og Essence, og Rimmel New York, og så Tech, og så Kiss, og et eller andet, jeg ikke ved hvad. Okay, så jeg elsker at kigge på Essence. Der er bare sådan mega mange cute ting. Ej, jeg har den her, den skal jeg virkelig prøve. Eller, jeg har faktisk stjålet den fra min storste, but like, who cares? Det gør hun nok, but like, pytskidt. Ej. Men jeg har den her, og så har jeg en af de der super. Og så har jeg en af dem der. Og ja. Seriøst, jeg vil sygt gerne have sådan en her, eller den med vandmelon. Jeg synes, vi skal kigge på den her Cliniques noget igen. Ej, oh my god. En dupe af Elf Power Grip Primer. Deres Maybelline section er meget stor. Og i den der Tech, så er der den her, og den er mega cute. Jeg elsker den, jeg vil sygt gerne have den. De har også en børnesæk. Ej, så vil jeg have fundet i... Ej. De har sådan en servé-creme til 255 kroner. Nå, ej, de har mere her. De har også den her. Og så har de den her. Det er jo Drunk Elephant dupes. Ej, og de har også Glow Recipe dupes. De har face misten og serum. Det er med jordbærs serum, de prøver det dupe. Og så har de cremen. Og der er også en masse boble. Gå til part 2.